Kan I synge selv? Goddag, goddag, du gamle, stræk dine skæbnelemmer ud. Goddag, goddag, du gamle, du ligner jo en smalle klud. Denne rask svinger på gulvet, skælder på dig, så kan du som du selv vil, selvom du er lidt som Frida. Det er, når man bliver lidt bange, specielt når, hvornår er det, man kan blive lidt bange, når man bliver generet. Det er, hvis man møder nogen, man kender ikke, så kan man godt blive meget bange. Og nu er det fest, han kender jeg ikke så godt endnu. Men ved I hvad? Hallo? Rahavi. Hvordan ved du mit navn? Jeg er en heks.